Sæt jer ned. Det her, det er den største open mic, jeg nogensinde har været på. Det skal vi vide. Jeg har været på fucking mange. I det bedste publikum. Ah, lad os nu se. Jeg hedder Alex, jeg er 21 år gammel. Og jeg kan godt se, at I sidder og tænker, ja, du ligner kræfter med en på 7. Jeg ser jo så ud, jeg kan ikke gå forbi en børnehave på udflugt. Uden der lige en pædagog, der siger, hov, hvor skal du hen? Jeg skal egentlig bare ind i SO. Ja, det er meget fint. Ind på 2 rækker. Okay. Så holder jeg bare Martin igen, så. Ja. Så jeg har været i skoven hele dagen. Ja, det har været ret fedt. Jeg er stadig sådan lidt ophustet efter alt det snobrød der. Sådan. Er det virkelig sødt? En af de små piger tror, vi er kærester nu. Det er så sødt, men det er også meget naivt, ikke? Altså, som om jeg gider have pigelus. Det er som sådan, når 2 dværge får børn, 2 dværgeforældre, så kan de godt få et barn, der bliver normal højde. Så begge forældre er dværge. Kan de godt få et barn, der bliver 1,80. Altså ikke med det samme. What? Men hen ad vejen. Prøv at forestille dig, hvad den familie. Prøv at forestille dig, hvad ham overlægen, der kommer ind på fødegangen. Det er det mindste barn, jeg nogensinde har set. Han skal kuvøse med det samme. Og sygeplejersken siger, nej, det der, det er faren. Ja, det må være svært, ikke? Altså, stakkels barn over i skolen. Ja, min far er brandmand. Hvad laver din far? Min far er dværg. Han sidder for enden af regnbuen med en krog guld. Også stakkels forældre, tænker jeg. Det må være svært, ikke? Altså, normalt stiller man ting op i høje skabe, så børnene kan nå dem. Hvad fanden gør dværge? Kom, Carsten, vi graver slikket ned i haven. Når han vokser op og bliver teenager og sådan noget, hvordan sætter man sig respekt over for et barn, der er så meget højere end en selv? Prøv at høre, du kan ikke tage bilen i aften. Jeg har nøglerne heroppe. Tak skal du have. Det er alt for mig. Tak skal du have.